Tager du din træning seriøst, og kunne du tænke dig at se fremskridt i data og tal, så er en almindelig badevægt desværre ikke nok. I alle vores centre finder du vores meget populære kropsmålere, som du kan bruge til at se din fremskridt af dit hårde arbejde i centret. Her kan du se din muskelmasse, fedtprocent, vægt, BMI og meget mere. Med den smarte InBody Score kan du også se den samlede vurdering af din kropssammensætning, så du ved, hvad du bør arbejde mere på. For at bruge kropsmåleren skal du blot åbne appen, når du er ved maskinen, og her vælger du kropsmåling. Du skal tage dine sokker af og blot følge guiden, som du ser i appen. Efter målingen vil du modtage alle dine data i appen, og her gemmes de også. Du kan nu holde motivationen høj ved at se din fremskridt, da du efter flere ganges brug har noget at sammenligne med. Vi anbefaler at bruge kropsmåleren samme tid hver måned og på tom mave. Du kan få adgang til den gennem shoppen, som du finder ved at logge ind på din profil. Første gang er gratis. God fornøjelse.